Her har vi nogle gamle vrag lige af nogle, jeg tror det er Republic Thunderjets. Jeg tror det er helt tilbage fra først i 50'erne, midt 50'erne. Det kan også være Republic Thunder Flashes. Det er noget meget sjovt at være så tæt på noget, som er noget gammelt utjent materiale, men dog alligevel har en vis del af den danske flyhistorie, den danske luftværnshistorie med det at gøre. Det er meget skægt. Og det er som sagt på Langelandsfortet, at det er udstillet, om man så kan sige. Jeg ved ikke rigtig, hvad de har planer med det for fremtiden, men det er noget meget sjovt at gå her. Sådan en gammel flykirkegård. Her ser vi flapsene. Her har vi ailerons, altså kringrorene, til at manøvrere flyet. Og her har vi så halesektionen med højderoer og halefinnen med sideroer. Det vi har der, det er en luftbremse, en dykbremse. Her har vi mere af samme kaliber. En halesektion uden motor. Den her type er jo så med det, de kalder full tail movement. Så de visker. Det er altså hvor hele stabiliseren, altså hele højderoret, det bevæger sig som en rorflade. I forhold til gamle dage, hvor det kun var den del af rorfladen, der bevægede sig, og det var stationært. Og her har vi så undersiden af en vinge. Det vil så være bagbordsvinge med understellet lukket op. Og der har vi så selve hjuleafskærmning og den lille hjulbrøndsdør her. Typisk Republic. Og der laver de her små understelsdøre. Her har vi så selve navet på hjulet. Bremserør og fælg.
Også en sektion. Frontsektionen. Der har vi noget til selve motoren. Det er nok nogle indtag eller noget. Det ligger der. Jeg ved, man kan komme op og kigge ned i cockpittet der. Der er jo nok ikke noget tilbage, men det kunne være meget sjovt lige at komme op og kigge en gang. Okay, så prøver vi lige at se, om vi kan komme op her. Hang on. Here we go. Ja, der er jo ingenting tilbage her. Hverken katapultsædet eller instrumentering eller noget som helst. Det er jo klart, det er jo plukket fra det hele efterhånden. Men der er det resterne af en styrepind her. Og siden vores pedaler, der er der. Ja, men det er jo også mange, mange år gammelt det her. Der er ikke meget tilbage her. Jeg ved i hvert fald, det her håndtag, det er til understille. Det er landing gear handle. Og det er garanteret canopy release. Jeg ved ikke lige, hvad den der til. Ja, der har der i tidens morgen nok siddet noget maskingevær eller maskinkanon eller noget. Det tror jeg, der har været, ja. Selve understilsbøjlen brønden der. Ja, det er typisk at se Republics hvad hedder det nu? Konstruktionsmetoder. Nu ser vi her på understilsbenet her med saksen og selve det kraftige ben der, ikke? Lukker op inde i væggen. Ja, det er faktisk ret lige det, som er på P47 Thunderbolten, som er den store bror.
14 lags. 14 ply rating nylon. Kæft, det giver sort finger. Ja, tænk sig, at disse jets, det var gang nogle stolte flyvemaskiner, der overfløj dansk luftrum. I dag der er alt helt stille. Nærmest degenereret. Det er jo lidt trist at se på.